kauen, komme i morgen, sagde han. Kauerne komme i morgen. Og ved du hvad, du, det var en rigtig vestjysk kræv, ikke? Ved du hvad, du. Tænk så det lille lyserøde kræ, hellere ville gennemstå igennem Olsens fuglenes tarmkanaler, end få et evigt liv på mit skrivebord. Kraverne kommer i morgen, Ballerup. Den kommer til den eneste af jer i det her telt i morgen. Kraverne kommer i morgen. Kraverne kommer i morgen. Okay, I er ved at være hisset op, kan jeg høre. Den rigtigste måde at starte den her på, det er sådan her. Ballerup. Giv mig et R! Ja! Giv mig et E! Ja! Giv mig et V! Ja! Hvad siger det? Ja! Hvad siger det? Ja! Hvad siger det? Ja! Okay, Gert Vincent, ryst din røv. Det kom Mabel ud med et træk som en rød pil ude på jagt. Stod han midt i lyset og bom og satans. Var det eneste jeg fik sagt. Og jeg kunne stå med bilen og vand. Jeg hørte hen og få mig set og mine mener blød. For var han helt rigtig færdig, var der kun en dum kraft indtil. Og jeg kunne få en hang-up-bomb, du kolde væk mod gården. Men det var
som ikke vil sige, lad mig nu være. Power, power, power. Det er det.